Det næste spørgsmål er så, skulle man bruge en anden pensel? Jeg går herop og vælger en rund spids for eksempel. Den er meget tynd, så jeg øger antallet af børstehår. Jeg justerer længden, tykkelsen, stivheden. Se, jeg øger stivheden og mindsker antallet af børstehår. Så ændrer jeg lidt på vinklen. Sådan. En mere kompakt pensel. Og størrelsen, der kan du simpelthen trykke på Alt-tasten, højre musetast, og så kan du trække den større eller mindre. Med sådan nogle portrætter her, der synes jeg, det er bedst at bruge små penselspidser. Og så prøver vi at se, hvordan det her ser ud. Og det er lidt voldsomt. Det er mere tydelige strøg og mere tydeligt et maleri, men stadigvæk lidt for voldsomt, synes jeg. Jeg går op på oversigtspaletten og går tilbage. Lad os prøve med meget våd og tung, og så med en anden penselspids, rund vinkel og forholdsvis stiv. Meget lille tykkelse, så får vi rigtig børstehårene frem her. Sådan der. Og så zoomer jeg lidt ud. Og du kan se, det er meget, meget bedre.